Det er sådan, at når man skal afsløre en gave, så er der kun én ting, publikum må sige. Det er til gengæld også rigtig vigtigt, at det bliver sagt. Det skal vi lige øve os på. Det eneste ord, man skal sige der, det er nøj. Og det skal være sådan lige om lidt, når vi øver os. Så starter bilerne ned fra byen, for de har hørt det nøj, og de skal op og se, hvad det er. Nu tæller jeg lige til 3, så skal du prøve at sige nøj sammen. 1, 2, 3. Nøj! Flot, du, Holm! Men det er ikke mig, der skal hive i stoffet her. Jeg har fundet 2 fine repræsentanter blandt jer. Og det er nemlig skolens aller yngste elev og skolens aller ældste elev. Så, Christoffer Sabi! Er I klar? På 3 tager I det der af, og I andre siger nøj. Er I klar? 1, 2, 3. Nøj!